en vuggestue. Ja, hvordan går det? Længe siden? Jamen, det går fint. Jeg skal faktisk hurtigt hjem, så... Hey, stop. Hvordan går det med din far? Jamen, kan vi ikke tage det et andet sted, privat? Hvad har du egentlig under jakken? Jamen, altså, det er meget kompliceret. Det er noget med min far. Han har det ikke særlig godt. Mikkel, kom her. Hent nogle øl eller smør. Så jeg gætter på, at du har stjålet noget til din far. Ja, det var noget til min far. Eller så smør. Er det virkelig det, du vil med dit liv? Du kunne måske ende i fængsel. Det er jo ikke mit valg. Men du har et valg, og min mor kan hjælpe dig, hvis okay. Jamen, hvordan det? Din far har virkelig brug for hjælp. Min mor er socialrådgiver og se på min hjælp, ja. Ja, jeg vil gerne have hjælp, men altså, jeg er bange for, at min far han finder ud af det. Det lyder godt. Du kan bare sige mig snakke med min mor med det samme. Hvorfor? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Okay. Mikkel, kom lige. Nej, nu går det godt for hurtigt, så kan jeg ikke nå at trykke streg.